Nu? Laurits, du siger bare til, når du er klar. Okay, jeg er klar. Kør. 3,1415926535897932 Hvor kommer jeg til? 2, 5, 3, 4, 2, 1, 1, 7, 0, 6, 7, 9, 8, 2, 1, 4, 8, 0, 8, 6, 5, 1, 3, 2, 8, 2, 3, 0, 6, 6, 4, 7. Kan du ikke så? Var det rigtigt? Ja. Hvor mange skulle det være, Laurits? 100 hvor mange? 120. 120 decimaler på pi. Jeg går lige hjem og tjekker. Tak for det, Laurits.